Fuck. Og så har jeg Hey YouTube, vi spiller Battlefield 3 co-op med kode. Og vi er lige i gang med en fucker irriterende mission. Så. Jeg elsker bare når de skriger sådan, det er fucking Au. Wow. Fuck, han fløj ind i væggen. Det skrig der. Wow. Okay. Kommer ind op ad trappen lige om lidt. Ja, jeg kan fandme ikke sige noget derinde. Nej. Det var fordi du var for langsom. Vi skød dem alle. Skal jeg decimere bomben? Ja, prøv at gøre det. Au! Hvordan kan du fuck. Hvordan kan du se når du zoomer? Det er ikke, det kører bare før. Godt, så. Du har lidt liv lige nu, har du ikke? Egentlig. Der fik du weekend. Fuck. Der er en der lige rendt op i træet. Stop. Stop the hate. Så, endnu til sådan her. Så ja. Skal jeg der. Jeg er blevet hurtigere til det. Ja, hvad så vi? What the Det står stille i luften. Det er decimeret på en eller anden sindssyg måde, så det bare decimeret instant. Det er ikke decimeret. Reloadet hedder det. Snakker altså. Så du ham der, han stod stille i luften? Det var ikke nej. Men så kan du se det når der er. Så kan du se når der er at vi når jeg uploader den. Jeg sad og spillede Armored Kill i går. Så lige pludselig er der bare en jeep der flyver ved siden af mig. Jeg tænker bare, hvad fanden sker der? Seriøst? Ja, nu lige at få det optaget. Den her RPK, jeg synes seriøst den er god. Det er min yndlings heavy gun. Hvad for noget siger du? RPK'en, det er min yndlings heavy gun. Ah. Fuck, de skyder der meget. Det er meget skyder. Ikke på de døde. Ja, de skal bare lige have 20 skud. Multiplayer. Multiplayer, der skal lige bruge 4 skud i chesten. Ja. Jeg får ikke ammo. Nu gør jeg. Prøv lige at kigge på mig. Du ser dum ud. Du ser grim ud. Lige måde. Oh shit. Nu kan jeg godt lige have brugt en sniper. Storm the front. Shit. Au. Du er i siden, men. Kom løbende, så gennemhuller jeg mig. Okay. Han stopper stille i luften, når han er død. Hallo? Hallo? Grab ham. Ja, ambulancefolkene, de er sgu for langsomme. Nej, jeg skulle lige tage knife. For satan. Kast den af. Jeg har den. Nu er så lige ved at pisse på den. Der var delay på den.
Jeg troede han sagde sniper. Kommer du? Au, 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 au. Kunne det ikke være sygt at have dual RPK? Det kunne lade sig gøre. Man flyver bare helvede til. Au. Jeg ville ikke kunne ramme noget i hvert fald. Under rekylen bare... Ja. Står du bare og skyder op i luften. Ja, så kommer sådan en fjende hen, så tænker man, hvad fanden det var han? Og så sniper man. Fuck, han cheater! Sagde han lige Sankt Nikolaus. Hvad tager vi på? Jeg så en på et tidspunkt i multiplayer. Jeg ved ikke hvad der skete for ham. Han gik rundt i cirkel og skød op i luften. Ja, selvfølgelig. Jeg hørte nu. Oh shit, de alle kommer ned ad ruderne nu. Jeg kan have sin granat der. Så kaster jeg ind i den anden side. Hvorfor ryger den ned igen? Noget. Der er ikke nogen deroppe. De kommer fra den her. Nå. Jeg kaster granat så. RIK. Give me that weapon. Det er det. Jeg kan ikke få min RIK. Hvad skal du bruge den til? Den er god. Der er ikke flere skud. Du har bare at ramme ordentligt nu, seriøst. Ikke tryk forkert. Du er her også tryk på den side. Ja. Hvad? Yeah. Fuck, that was close. Oh yeah, han er billeder, mand. Der ligger bomben. Ah. Det var det for dengang YouTube. Vi ses.